Her kan I så se om hvordan man kan se sine mænd. Som I kan se, så er der sådan noget som hjelm, skulder, hoved og det hele. Og det ser sådan spændende ud. I må jo selv bestemme, hvad han skal på. Men til sådan en, der er hernede, skal I nok gå efter det, der hedder stamina og strength. Men det er sådan op til selv. Og så kan man gøre sådan, hvad man har lyst til. Så kan I jo se på det her billede, at der kan man se på ham, at han har noget godt gear og sådan. Men så kan man jo egentlig også se, at på ham her manden, at han er et rigtig højt level. Og når det er, han er det, så har han meget nemmere ved instant, som vi hører den næste video. Og det var vist det, hvis der er der andet, så skriv en kommentar. Men hvis der er, så kunne I også se på manden, at der var noget. Men her på det næste billede kan I så se, at en pilatin, som der kan ride, og det er jo egentlig meget fedt. Og så håber jeg, at I glæder til det, og jeg håber I skriver en kommentar.